Jeg hedder Anders Berninger. Jeg bor her i Bording med min hustru og vores to børn. Vi bor på en udstykning, der er omkring 10 år gammel, men vi har boet her et års tid. Vi flyttede dertil med den ældste, og siden er der kommet en til, så nu har vi to drenge. Jeg har et ønske om, at mine børn skal få den samme interesse for naturen og for at passe på den, som jeg selv har. Derfor er jeg blevet inspireret af de her vilde haver og den, hele den bevægelse, der er omkring det. Og så er jeg selvfølgelig interesseret i, at vi også gør noget for vores biodiversitet. Nå, Anders, så står vi her i din have. Vi står i et pænt, veltrimmet villakvarter med klippede liguster og bøgehække, og plæneklipperen kører billigt overalt. Hvad får dig til at hive det vilde med ind i sådan et kvarter? Jeg synes, det hører til. Jeg synes, at det er fedt at kunne give mine børn mulighed for at få en naturoplevelse lige uden for døren. Og de synes, det er sjovt. Og så kan jeg give dem noget af min glæde ved det også. Og så synes jeg også, det hører sig til, at man hjælper biodiversiteten lidt på vej, når man har muligheden for det. Altså, jeg har jo ikke ret stor sådan, botanisk viden egentlig, i forhold til, at jeg godt kan lide at komme ud. Men der er jo et kæmpe netværk. Du skal bare melde dig ind i en rigtig gruppe på Facebook. Anders, vi sidder i et område her, hvor der er sket nogle forskellige ting. Kan du fortælle lidt om det område, du har lavet her? Ja. Altså, ideen her var egentlig, at jeg ville have en form for krat, der skulle vokse op og give nogle skjulesteder til leg, og så lidt sådan dække af over for naboen. Og så plantede jeg nogle hassel, fordi jeg vidste, at det var rimelig godt i forhold til biodiversitet. Og nu er der så kommet lidt fjeldrebs til, og jeg har skaffet lidt træstammer fra noget min svigerfar, han har fjernet fra sin have. Og det skulle også være rigtig godt for de insekter, der kan bruges noget til at bo i. Når vi snakker om biodiversitet i haven, så snakker vi ikke kun om blomster. De skaber føden til bier og sommerfugle og insekter. Men vi skal også tænke på de levesteder og de formeringssteder, som vores insekter har brug for. Gamle stammer, der ligger, skaber levesteder for biller og andet kryb i jordhøjde. Kvasbunker som dem her kan skabe ly og læ for de lidt større dyr, som pindsvin, frøer og den slags. Jeg tænker, at den største udfordring det bliver at få den her græseng og få det til at se godt ud og falde ind. Og få et område, der både ligger godt i forhold til noget sol, og så samtidig det skal lige være stort nok til, at det betaler sig at lave noget, der slår det med læ, eller lave sådan en slags høslet. Du har noget brumbær stående her, Anders. Hvad er tanken med dem? Jeg fandt dem i hækken lige der om bagved os. Og min far var ved at få et chok, fordi at det var sådan en, der havde forvildet sig derind. Og så tænkte jeg, den skal da bare lige reddes længere ind, hvor jeg kan styre den. Og nu har jeg sat den her og prøver på at få den til at formere sig selv. Jamen for tiden vil jeg skyde på, at jeg bruger en 10-15 timer i haven om ugen. Sådan lidt, hvordan jeg nu kan få det til at passe ind. Det svinger rigtig meget. Nogle gange så har jeg jo sådan nærmest stress på over, at jeg skal nå at have plantet noget, mens jeg har tiden. Og andre gange så har jeg fået sat noget, og så går jeg bare og glæder mig over, at det regner på det nye plantet der. Hernede bag os i haven, der har Anders en masse sten liggende i forskellige størrelser. Sten som dem her, de danner hulrum og holder på fugten hernede. Hulrum og fugt, det er rigtig godt for visse typer af dyr, og på den måde kan du trække flere dyrearter ind i din have. Salamander og padder ynder gerne at gemme sig i sådan nogle hulrum. Jeg har sådan en plan om nogle ting, jeg skal nå her i efteråret, hvor det ligesom er der, man planter ting ud med størst succes. Så der er der en række træer og buske, jeg gerne vil have købt ind, og jeg køber dem sådan fra ret små, fordi jeg har ikke planlagt, at hele vores budget skal bruges til det. Så har jeg nogle gode kontakter, der kan skaffe en hel masse fra deres eget hegn af spændende træer, noget tørst og eg og en masse pil og sådan nogle ting, som jeg håber på, at jeg kan få fat i og nå at få det ud, mens det er stadig efterår. Men jeg vil bare gerne i starten have nogle steder med noget krat og noget liv at se, at der kommer noget liv, og se, at det, jeg har registreret, nu ved jeg, at vi har en tuse og et pindsvin og nogle jordbier og en del forskellige sommerfugle allerede. Hvis jeg så kan få lidt flere af dem, og så måske nogle flere forskellige, så føler jeg egentlig rimelig godt med.